så er det nu. Vi skal ned i stemmeboksen. Og man må jo ikke prale, men altså, jeg synes faktisk, vi har kørt en vildt god kampagne i Liberal Alliance. Med overskud, optimisme, et glimt i øjet og ikke mindst ærlighed over for vælgerne i forhold til inflationen og de reformer, der er behov for. Jeg håber, du vil belønne os. Det kan du gøre ned i stemmeboksen. Uanset hvad, have en rigtig god valgdag.